Hej, vi skal nu se, hvordan vi indtaster ligninger i GeoGebra. Jeg har skrivefladen her, og så har jeg et inputsfelt hernede. Det er opgave 1 på side 49, jeg prøver at taste ind. Som vi kan se på billedet på side 49, der er to funktioner skrevet op. f af x lige med 60x, f af x lige med 80x. Det kan jeg simpelthen bare skrive ind hernede i mit inputfelt. Så skriver jeg y lige med 60 x. Y og f af x, det er det samme. Og når jeg så har skrevet det her ind i min tegneflade, så trykker jeg enter. Så kan I se, så kommer der en linje her, vores funktion. Den ligner ikke helt den i bogen. Det er simpelthen fordi vores x-akse og vores y-akse ikke passer med de værdier. Det kan jeg gå ind og ændre i mit program. Hvis jeg trykker på indstillinger, så skal vi ned i avanceret og hen i tegneblok. Så se her, der står dimensioner. Så kan jeg trykke her, markere, det vil jeg have til at starte. Enter. Der rykkede det så lidt. Og som vi kan se her, så er det x-aksen, altså den vandrette, der går her. Og som i bogen går den op til 14. Så det vil jeg også have den til. 14 skriver jeg og trykker enter. Så bliver den ændret herude. Min y-akse, den vil jeg have til at starte ved minus 1 og sådan her. Og som I kan se i bogen, går den op til 1000, så det skriver jeg her. Enter. Så ligner det den i bogen. For at gøre aflæsningen nemmere, kan jeg gå ind i gitter og sige vis gitter. Så kommer det også på. Og så lukker vi simpelthen bare her. Nu vil jeg lige flytte lidt ned for at vise tallene her. Så vi kan se i bogen, vores funktion her står også her. Y lig med x plus 60. Y lig med 60x. Nu er det smart ved GeoGebra, at man kan skrive ny ligning ind. Og der vil jeg skrive den anden ind, der hedder f af x lig med 80x. Så der skriver jeg y lig med 80x. Og trykker på enter. Så kom den altså. Det vil sige, det er hvad Lises løn her er om søndagen. Så kan man gå ned og aflæse og sige, når Lise har arbejdet i 7 timer, vil hendes løn cirka være 550. Det samme kan man jo gøre ved hendes løn alle andre ugedage, hvor man så aflæser og så siger, når hun så har arbejdet 6 timer, så er hun cirka 350-60 stykker.